Yes, så skal vi klare vi skal klare den her Gertruds kat quiz her, som er i Varryk, så vi står her ved Gertruds hus. Så lad os snakke med hende nu. Hej Gertrud, er du okay? Så siger hun nej, børnene de er træls. Og så hun Hun har mistet Fluff. Det er nok hendes kat. Det er fordi vi streamer imens vi optager. Det ved jeg det heller ikke. Så accepterer vi. Så er det Gertruds kat nu. Den accepterer vi. Den er god. Ja, det kunne vi godt. Ja. Jeg er ikke færdig, helt færdig med sådan. Okay, så er vi færdig. Okay. Og så skal... Jeg har spillet det i mange år. Ja. Hvad er det? Vi skal finde noget... Dougal Leaf. Når Dougal. Dougal Dougal. Så har vi taget det, som vi ser. Det var da i hvert fald det. Square. North East Corner of. Så skal vi lige finde ud af, hvor det er. Fuck. Noobs. Nej, det er lige meget. Det skal være authentic. Autentisk. Warwick Square. Nej, men... Nej. Jo. Jeg tror, det må være derovre, hvor man... Midten af Warwick centrum. Men du er ikke med. Jamen, jeg er gået. Og Anna. Jeg kan hente Warwick Square. Det er derinde i midten. Du skal hen forbi banken, som ikke er i Grand Exchange, men den anden bank. Tror jeg i hvert fald. Og så nordøst. Det må være herovre. Så skal vi snakke med Shillop. Det er ham der. Han har taget nogle penge. Nå, lille ven. Eller hun, er det en hun? Gjorde jeg det forkert? Jeg har da ikke. Gjorde jeg det forkert? Nej. Skal jeg trykke 2? Og der var jeg lidt dum. Jeg sagde til ham, at jeg ikke gad hjælpe ham. Det var også lidt synd. Så prøver vi det igen. Så tager vi lige her. Vi betaler ham 100 coins. Nemt. Så spørger vi, hvor de har set katten henne. Gertruds kat! Så skal vi til Lumberyard. Det må være den her vej, så. Er du med? Jeg ved ikke, hvor det er henne. Jeg ved ikke. Fy faen. Hvor? Der er væk, man.
Den gratis. Free to play. I'm a free to play member. Hold dit der op. Så luk mig sgu da ind. Jeg kan ikke komme igennem. Skal man være member for at komme igennem her? Hvorfor kan jeg så ikke åbne døren? Skal man dræbe ham her først, eller hvad? Nå. Hvorfor ser du ikke det? Hvor skal vi så hen? Hvor er du gået hen? Hvorfor venter du ikke på mig? Jeg er lige derhen ved porten. Kom tilbage. Jeg gider ikke ud i wilderness i hvert fald. Kunne du ikke bare lige vente? Okay, vi skal til højre. Nej, det kan jeg godt nok ikke. Ja. Jeg bliver helt. Og så squeezer jeg under her. Og hvad har vi så? Hvad skal vi så? Climb a ladder. Der er ladder her. Skal vi så snakke med. Det er katten, han er her jo. Au. Måske er katten tørstig. Vi skal have en bucket of milk. Hvorfor? Det har vi da ikke. Hvad så, Braut? Hvordan. Og du har høj level. Hvad. Vi skal have. Hvorfor fandt vi ikke det der raw sardine bucket of milk og Douglas først? Ja, nu har vi fucket op. Ja, har du ikke tilfældigvis det? Så teleporter vi til Grand Exchange, eller Warwick, og så til Grand Exchange. Det er da godt nok dumt. Men jeg klipper det ikke ud af videoen, det er jo autentisk. Så kan alle, der sidder og ser den der video, lave samme fejl. Vi er nemlig sådan nogle onde, onde YouTubere, der bare vil have folk, de skal lave samme fejl. Jeg tror den får 100.000. Så skal vi op og købe en raw sardine. En rå fisk. Sardin fisk. Jeg håber man kan købe det der. Ellers så skal vi godt nok ud og malke en ko. Køb, køb, køb. Nå, men der er ikke nogen, der sælger det. Svær, jeg svær. Så må vi bare. Hov. Jeg byder bare overpris. Hvad? Jeg kan godt finde det. Oh shit. Det er bare dyrt. Det er forkert knap. Bye. Så må jeg jo bare lige skrue bissen op her. Al mine penge, I må få al mine penge. Åh nå, så mange vil ikke have. Okay, så har jeg det. Så skal vi hen igen til den have der. Er du med? Hva? Ja.
Så der er no problemer, når man bare kan købe det ved Grand Exchange. Er jeg egentlig på afvej nu? Ej, shit. Hvorfor gik jeg også den vej? Jeg er da lidt dum i hovedet. Åh, nej. Ej, nej, nej, nej. Ej. Hvor er det dumt? Hvorfor? Ej, man må ikke bande, men hvorfor? Delen. Nej, jeg gik helt forkert vej rundt om et eller andet slot, som, og så blev jeg mod inden. Eller det var en blind, blind gade, eller hvad man siger. Hvorfor ventede jeg egentlig ikke på dig? Er du kommet fra Grand Exchange igen? Hvorfor er du så langsom? Jamen det er jo bare fordi, du skal sætte prisen op. Not forever. Altså jeg kan virkelig ikke huske vejen. Altså, okay. Ej, jeg kaldte det for fucked up quest. Men ja. Så skal jeg så finde ud af at squeeze. Nå, nu ved jeg ikke. Nu åbnede den bare. Det er da nemt. Jamen, det er jo... Hvordan lærer man bedst? Det er også ved at lære sine fejl. Så det tænker jeg alle, der ser den her video, de er taknemmelige over. Den bliver godt nok lidt lang, måske, hvis når vi er så dårlige til det. Nej, det er autentisk. Ingen snyd her. Nu skal vi hen og snakke med Gertruds søde kat. Så prøver vi lige her. Hvad vil du? Er du tørstig, ven? Så prøver vi lige med en bucket of milk. Værsgo, ven. Nå, stadigvæk. Er du så sulten, eller hvad? Ja, så får du lige... en lille sardine. Nå, hun vil have en dokkel sardin. Og så skal jeg så lige her. Så trykker vi her på. Og. Værsgo. Vil hun så pickes op? Hun blive ved. Ja, vi skal finde hendes killinger. Har du fundet dem? Er det? Hvor står der Jekylling hen? Nej. Ej, shit. Jeg har glemt min task. Der er jo så mange! Hvordan skal jeg vide, hvad det er for en? Jeg kan ikke se nogen... Stod der Jekyll & Crate på den? Altså, er det bare mig, der er blind, eller hvad? Er det...
Det forstår jeg simpelthen ikke. Der er ikke, der er ikke noget her, der hopper. Hvorfor er der så sindssygt mange? Oh, der er den. Og så går vi op til Fluff. Fluffs igen. Gertruds kat. Værsgo, Gertruds kat. Brrr. Nå, hvor de søde. Ja, så skal vi bare hen til Gertrud igen. Altså dejligt. Dejligt med god stemning. Så teleporter jeg lige til Warwick. Warwick! Er du med? Skal lige gemme det til efter videoen, tænker jeg. Venter, de selvfølgelig bliver nysgerrige nu. Jamen, jeg er derhen ved Gertrud nu, så skal jeg da lige snakke med hende. Hej, Gertrud. Ej, hun giver mig en killing. Ja, det var nemt. Så fik vi et quest point, cooking lamp, chocolate cake, ball of stew, kitten, ability to raise cats. Nå, det var dejligt. Det var fint. Så siger vi bare lige slut for den video her. Ja, og undskyld, at vi spildte jeres tid.